Det er et kæmpe arbejde at være til stævne. Nu har jeg lige vasket dem og ordnet dem. Og så skal jeg ud og drikke kaffe med dem her. Men først testene, og så når de er tørre, skal de have deres uddækkende på, så de er klar til at komme på fold i morgen. Så det er et kæmpe arbejde. Ja, der var jeg. Og gøre hestene stævne klar, og jeg går som sagt meget op i det her management, fordi... Ja, det er Galia, ikke? Hun er lige blevet vasket. Hun har været til stævne og reddet en anden plads. Anden plads. Har hun ikke været dygtig? Ja, hvem er det, der rider? Det er Galia. Ja, og hvad hedder hende, der rider på den? Det er der, som rider på den. Ja, er det Dodjo? Ja. Ja.